Hej, hvad så folkens, velkommen til en episode Farming Simulator med mig, Bamse. Som I måske kan høre, så er lyden lidt anderledes, end den plejer, det fordi, at jeg har mit nye headset. Vi kan lige se, hvad der er her. Bam, ikke noget særligt. Okay, vi skal lige hurtigt op for lyden, det kan vi lige. Sådan der, ja. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal nu. Sidste episode, det var jo det her kæmpe balleaventyr. Her har vi en ballevogn og sådan lidt. Vi kan lige se, hvad vi skal lave nu. Jeg kan lige vise jer alle de her baller her. Som I kan se, så når jeg kommer tæt på, så begynder det at lagge. Det er simpelthen bare alle de her baller her. Det er altså lige lidt svært at trække for farming af en eller anden grund. Som I kan... Åh, shit. Nu skal jeg ikke lige vælte alle dem her. Så ja. Der det er alle de her baller, som vi fik samlet sidste gang. Virkelig nice. De har nok stået lidt pænere, men hov. Det var når klokken den er 2:30 om natten, så vil man altså godt blive færdig. Så den lige med, at nogle de står ikke så pænt. Men det er fint nok. Har vi lige den her lygtepæl her, som jeg købt. Wow, shit. Sådan der. Gud. Ja, og det her mod her, det er egentlig også meget nice, fordi at på en gård eller et andet, så er det altså rart at have noget ordentligt lys om aftenen, og det gør den der, sådan der, sådan der. Her har vi en højtryksrenser. Jeg tænker, at vi lige kan putte plastik på det her. Bam bam. Bam. Så burde det gerne komme plads, sådan der. Shit. Hvad var der ellers? Men ja, i hvert fald så det her den første video med det her nye headset, og nu har jeg haft det i, det ved jeg ikke, snart 2 uger eller sådan noget. Det er helt igennem fantastisk. Det kan helt klart anbefales. Bam bam, jeg kan ikke helt huske, hvad vi skal. Bam bam. Hvad skal vi give os til? Jeg tænker faktisk, at for at få nogle af alle de baller udryddet, man kunne selvfølgelig sælge dem. Men det tænker jeg ikke, jeg ved. Jeg tænker, at vi skal have gang i sådan noget hernede. Så skal vi jo have den der til at strø med, så vi kan få noget møg. Og den her. Grunden til, at jeg ikke køber den her, det er fordi, den her, den kan ikke bruges til andet end, hvad hedder det, bare som mixervogn. Så den her, den er helt klart meget bedre. Jeg kan, altså den der godt nok større. Nej, det er den ikke engang. Den er ikke engang større, men den tager det jo så selv op, så... Men ellers kan den her stort set ikke bruges tand, så jeg kan helt klart kun anbefale at købe den der. Sådan der. Bam bam, hvad skal vi mere have? Jeg har jo trakt alt det der til at tage det op i... Jeg ved ikke helt, om vi lige skal mere. Vi skal da i hvert fald have nogle køer. Men inden vi gør det, så tænker jeg, at vi lige... tag den her lille en. Så kører vi lige ned og henter vi kan tage strøeren. Halmstrøeren, den kan vi lige tage, og så køre ned til køerne. Men ja, grunden til at jeg ikke bare sælger ballerne, det kunne jeg godt have gjort. Men altså for at lige få den lag der væk, så jeg tænker egentlig bare at bruge halm her til et både og foder. Putte i fodervognen, og så også til at strø med. Fordi at jeg tænker, at vi gerne vil have møje. Måske, jeg ved det faktisk ikke helt. Men det kan vi da få nu. Der er jo nemlig også den her nedfælder også, den kunne være sjov nok at køre med. Jeg ved ikke helt. Jeg ved ikke. Jeg tror da ikke, jeg kommer til at bruge den, så nej, okay, det var egentlig også skylde. Hvorfor siger jeg så det? Nå. Det ved jeg ikke helt. Jeg ved egentlig ikke, om vi overhovedet kommer til at bruge møg, men vi kan da prøve at se, hvor meget møg vi får spredt. Sådan der. Sådan der, bam bam. Åbn døren. Nå, det er den om bag. Er der, hvor jeg skal putte balleren ind i, eller hvad? Der er det nok. Ja, der er det nok. Kan jeg
Jeg kan da ikke rigtig tænde den. Skal jeg? Ah, okay, jeg skal selvfølgelig først fylde den. Nå. Jeg vil lige undskylde, der ikke er kommet så mange videoer ud her for tiden, men det ved jeg egentlig ikke, hvorfor. Jeg tror det er, fordi jeg egentlig godt ville have en episode, hvor jeg havde en anden en med. Men Silas, hans computer, den var til reparation, fordi der var et eller andet, der var gået stykker i den. Og Andreas, han jo på efterskole. Så her i weekenden, der havde vi ikke lige så meget tid til at spille med hinanden. Så det var lidt noget tis. Så fik vi ikke optaget noget. Jeg håber da, at I kunne lide, hvad hedder det, balleventyret. Det var i hvert fald meget sjovt at køre med alle de baller. Selvom det ville nok have været lidt lettere, hvis man havde været tre eller sådan noget. Så det ikke ville tage så mange timer, som det nu tog. Jeg tror, at vi startede ved 10-tiden, og så var vi først færdige. Ja, klokken 3 om aftenen. Så der det var dem vildt, da vi også kørte med fire baller om på hinanden i højt, mand. Hold da helt op, vi var dem bange for at vælge. Så ville det jo bare være helt umuligt at få stablet alle dem igen. Så tror jeg bare, at vi bare gå ud eller et eller andet. Jeg tænker, at vi lige kan prøve den her med det samme. Altså bare lige at fylde den op her. Hov, sådan der. Jeg ved ikke helt. Er det ikke lige så let? Jeg vil tro, at det er lige så let at fylde med fra bunden af. Jeg ved ikke helt. Vi skal nok lige tage en af gangen. Nå ja, den anden grund til, at der heller ikke er så mange videoer, det er fordi, at lige nu så er jeg i skolepraktik, i hvert fald den her uge. Og jeg er ude som tømmer. Hvis nogen... Åh, shit, man. Ej. Det er bare helt umuligt at spille på grund af alt det her lag, man. Det er bare sindssygt, fordi mens man lige kommer væk, så kører det uden problemer. Men så snart man nærmer sig den her skide ballestak, så... Hov, det var faktisk ikke sådan, der jeg ville. Shit, fuck. Kan du ikke godt ligge helt ind med dig? Tak. Sådan der. Nej, gå ind med dig. Gå ind. Sådan der, det bliver der nogenlunde nu. Der er stadig en del, der står ikke særlig godt. Men det er også lidt klart, at alle de her baller her, de... jo, kan der gøre sådan her? Ja, det er smart. Så lægger det slet ikke. Hvis den ellers kan nå derhen, den kan ikke nå længere. Kom vi så lige præcis derinde fra, hvor det lægger, eller hvad? Åh, det gør vi. Åh, det er træls. Sådan der. Der er jo lidt... Bæh. Det der... Sådan der, så sidder den der, hvor den skal. Nå ja, men jeg er i skolepraktik den her uge, så som tømmer, så der skal jeg så møde klokken 7 om morgenen. Det er sådan en time tidligere end skole, så, og så kommer jeg så også først hjem sådan, samtidig som man normalt får fri fra skole. Sådan ved 3:30 eller 3-tiden får jeg først fri, så derfor så har jeg ikke lige fået så mange videoer, fordi man er altså lidt træt, når man lige kommer hjem fra sådan en uge som praktikant. Jeg tror, at vi bare ligger sådan her. Det ser fint ud, synes jeg. Nej, lad være. Jeg ved altså ikke helt, hvordan den her fungerer, fordi at jeg har ikke engang brugt den her i 13'eren faktisk. Sådan der. Det ser fint ud. Okay, det så fint ud. Det er noget smærkeligt. Hallo. Skulle man ikke kunne tænde den her? Eller er det kun inde ved køerne, hvor de simpelthen har gjort så... Som ikke bare skyder overalt, eller hvad? Skal jeg herind? Og det er smart. Mwen. Næh. LOL! Den fylder bare op begge steder, men LOL! What the fuck er det for noget? Og vi fylder bare lige helt op. Jeg tænker, at vi godt kan tage en ball mere, men som... Jeg troede, det var sådan, som man selv skulle bruge sneglen, og så ellers bare skyde halen mod. Og til jer, der er interesseret angående, hvordan det ellers lige går her i Farming Simulator verden, så kan jeg sige, at gutteren, Silas, Andreas og mig, vi har fundet et andet map, som vi laver den næste
Let's play her om farming. Og jeg regner ikke med at lave en med USA mappe. Det mener jeg snakkede om i en episode eller sådan noget med, at jeg nok gerne ville vil vise det frem eller noget, men det tænker jeg ikke, jeg gider, fordi at det map, det er bare kedeligt, og der er heller ikke rigtig skov eller sådan noget ordentligt noget, så jeg har altså ikke plan om at spille det amerikanske map. Men i hvert fald, vi har fundet et andet map, som jeg også skal have lavet en mod anbefalingsvideo med, fordi at det er et helt igennem fantastisk mod, som jeg også spillede sådan der, så står jeg lige lidt pænere, som jeg også spillede rigtig, rigtig meget i 13'eren. Så det er bare super fedt, det er også at komme hertil. Kan vi lige gøre sådan her. Sådan der. Åh, shit, det her lag, man. Men, sådan der. Lige se sådan her. Se om vi kan lægge den pænt i nu. Jeg ved ikke helt hvor pænt den var. Haps. Sådan der, så ligger den der vest helt fint, synes jeg. Closed door. Jeg synes det nu det. Hvad hedder det? Det er meget smart det der med at du kun kan tænde den ind ved stallen. Men jeg har aldrig prøvet den her engang i 13'eren. Der havde jeg faktisk aldrig rigtig mange køer eller noget. Så vi kan lige gøre det her nu. Hov, skal jeg åbne eller hvad? Gider den ikke nu? Skal der kun en ball til det hele, eller? Skal man holde den inden? Jeg skulle da ikke åbne før. Sådan der. Jeg kan kun herover eller hvad? Nå, ej, hvor er det dumt. Det er sgu da fordi, at sådan her. Vi kan da bare lige gøre sådan her. Det havde jeg ikke lige helt tænkt på. Og det er der, hvor der skal græs ind eller hvad? Og det er jo bare helt almindeligt græs. Sådan der. Så kan vi lige køre langsomt, mens at der ellers bare kommer sindssygt meget halm. Og hvis jeg ikke tager helt fejl, så bruger man halm til at lave møg. Ja. Yeah. Det hænger vist meget godt sammen. Hvor kan vi lige sætte den her? Jeg tænker, at vi bare skal bare lige sætte den her. Nej, det er for langt væk. Det gider vi ikke. Vi gider ikke til at køre helt op hver gang. Au. Kom så. Kom så, kom så. Åh, shit. Skal vi bare lige sætte den herinde? Det kan vi godt. Sætter den bare lige herinde. Det smarteste, det ville jo selvfølgelig at være at sætte den hen ved ballerne, ikke? Men den skal altså holde der, synes jeg. Ja, det passer meget fint. Wow. Den der, den er ikke ret langt. Hvis jeg er helt ret, fordi at jeg har tiden på almindelig, altså langsom, så det, ja. Hvad kan vi så give os til? Jeg har ikke andre mods, mener jeg. Næh, ikke rigtig nogen mods, nej. Hvad kan vi så give os til? Bam bam, bam bam. Er det her skov noget, vi er ude i, eller hvad? Jeg ved ærligt talt ikke helt, hvad vi skal give os til nu. Nå, ja. Jeg kan lige sætte dem i gang med at plove og havre og så og alt muligt så. Lige se. Bam bam. Der er græs dernede. Der er ikke noget på dem der, eller hvad? Det var hvede, vi havde. Og hvis jeg ikke tager helt fejl, vi kan lige se, hvor meget hvede jeg har. Ved, det har jeg en del af, så det vil sige, at jeg skal til at have noget canola, og det er raps. Så kan vi lige sætte dem her i gang med det, mens vi så ellers finder ud af, hvad vi skal. Jeg kan da i hvert fald hente hente fodermixeren med den lille traktor. Det kan vi gøre, når jeg har sat de her to i gang. Den her, den får. Nå, jeg tænker, at det skal være. Ja, det skal der vist være nede i Holland T8'eren, der lige får på den plov, der er for. Så kan vi bare lige sætte den her med havn ud. Så er det ikke lige alle marker, der bliver plovet på, men det går nok. Det. Nå, hvor skal vi sætte den her til at køre?
Den får altså bare lov til at starte lige her. Kan den passe sig selv, eller hvad så? Jeg skal lige se den køre. Det kan den. Så skal vi have... Hvor er den her? Det er den der. Så kan den komme i gang med plovn. Og så kan det være, at vi skal sætte støjeren for såmaskinen. Jeg ved faktisk også, hvad jeg skal have købt. Det har jeg ikke engang fået købt endnu, men det var den lastbil, som jeg snakkede om for 2 episoder siden. Den der skove-en. Det kunne faktisk være sjovt nok at bruge den. Hov, der er en anden ting, jeg heller ikke har vist jer. Vi kan jo bare lige sælge modsene igennem. Peterbilt, den har jeg også fået, den er faktisk også okay. Den drejer ikke så skarpt, men altså, den kan gøre hurtigere, det er selvfølgelig det vigtigste. Hvad er der ellers? Hvad er det? Det er ikke bare en helt almindelig hav? Jo, det er bare en hav. Ja. Hvad er der ellers? Så er der vist ikke rigtig noget særligt. Hvad har jeg her? Heller ikke noget, men det er den her lastbil her, som jeg lige skal have købt på et tidspunkt. Så tror jeg, det der skov noget der, det kunne egentlig godt være sjov nok. Og så straw power plant. Det her det er et sted, hvor man kan sælge baller og sådan noget. Den ved jeg egentlig ikke helt, hvorfor jeg hentede den. Nå. Der var der ikke noget interessant inden. Men den der skov, lastbil, den skal jeg i hvert fald have købt på et tidspunkt. Og det bliver nok, jeg håber næste episode, det bliver nok højst sandsynligt noget multiplayer, håber jeg lidt. Og den der, den kører egentlig rimelig langt nu. Nå. Vi kan lige sætte den her i gang herude. Bum bum. Vi skal lige vente den. Sådan der. Bakker vi ordentligt tilbage. Sådan der. Så burde den her ellers også være nogenlunde klar nu. Sådan der. Så kører den også. Hvad var det vi skulle i gang med så? Nå, vi kan lige hente... hente fodermixeren. Og jeg tænker, at vi lige sætter tiden helt op, fordi så kan det være, at vi lige kan få lov til at putte lidt slage i fodermixeren. Så kan vi lige starte med at give det til køerne. Jeg har faktisk ikke engang tænkt på, at man kunne hælde helt almindelig græs ned til køerne. Det har jeg ikke engang tænkt på, fordi at når Andreas og mig, vi har snittet, så har vi jo egentlig bare hældt det hele der i dyngen, så det kunne blive til silage. Det er jo lidt dumt, at jeg ikke lige har sørget for noget til græsset, græstrådet. Det må jeg så snart se at få gjort. Jeg ved ikke helt, hvor langt jeg regner med, at den her episode her, den ender med at blive, men jeg ved jo, at mange af jer, I godt kan lide det her skov noget, så den sidste episode, det bliver nok en episode med sådan noget, stort set kun træarbejde, hvor vi så får testet Scorpion King, som den hedder. Jeg kan lige hurtigt vise den. Så får vi testet den her store Scorpion King, og hvis I ikke helt, hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvad det er, så er det simpelthen bare en kæmpe stor motorsav. Det er vist en meget god beskrivelse, synes jeg. Og den ved jeg, at nok er nogen af jer, der gerne vil se. Så det bliver nok, det tror jeg faktisk, det mål med den her Let's Play, det er, at vi skal have købt den. Udover andre ting, såsom vi skal have købt nogle køer, en større traktor forhåbentlig. Ikke om vi også skal have en større såmaskine. Større majtasker. Det skal vi faktisk også have. Det er nok noget af det vigtigste lige nu. I hvert fald det er en større majtasker. Ja. Jeg ved ikke helt hvor gamle jeg der ser med i er. Men i hvert fald når man kommer ind i en klasse, så skal man i praktik. Og det vil... Så hvis man
af en eller anden grund vil være maler, og så kommer man så så skal man så gå efter at komme i praktik som maler, så man kommer ud og arbejde sammen med en anden maler, og så går og så hjælpe med det, som man nu kan, og sådan noget. Det er fint nok. Der er en ting, der er super fedt ved praktik, og det allerfedeste, det er, at man slipper fra skole. Det tror jeg egentlig, at alle har det fint med, faktisk. Og den her, der må godt tage at køre lidt hurtigere. Er det ikke... hvad for en er det? Det er da... New Holland T8'eren, fordi den allerstørste traktor, den kan køre... Er det ikke 52? Kan vi lige hurtigt springe over og se? Jeg kan lige stoppe den og se... Jeg ser det allerhurtigste. Hvis jeg ikke tager fejl, så kan den... Jo, 52. Og jeg troede faktisk, at det var egentlig bare alle de store, moderne traktorer, der kunne køre så hurtigt. Men jeg har fundet ud af, at... Jeg mener, det er Case... Puma, måske. Puma, måske. Og i hvert fald Lamborghini'en, de kan køre... De kan køre 60 eller sådan noget. Jeg kan ikke helt huske, hvor meget det er, men i hvert fald så er der nogen... ind i spillet, det kan køre hurtigere end... en 52, det overraskede mig lidt, det vidste jeg egentlig ikke lige. Der er ingen biler, tak. Jeg kører bare lige forbi her. Bam bam, bam bam. Vi har i hvert fald halm derinde, men hvor langt er det? Hov, au. 64%. Man kan i hvert fald bare læse den her indtil videre så. Og den kører... Og den kører meget, meget langsomt. Jeg kan lige sætte den her i gang, så. Jeg tænker også lige at tage grappen på. Grappen, den er lige... Der. Åh, jeg sagde på, tak. Hallo. Hallo. Den gider så ikke på. Eller hvad? Nej. Kom nu på! Den sidder på nu. Bare ikke helt optimalt. Det er da... Hvad fanden? Er det muligt at få bakket ud med den her, eller hvad? Nå, sådan der. Så er det mærkeligt, at den ikke helt har lyst til at komme på. Lad være med det der. Hallo. Det skal lige få dig, lille ven. Er der ikke engang frontvægt på eller noget? Nej. Okay, den er egentlig ret så klam, faktisk. Den kan da bare lige blive sat tilbage, så. Sådan der. Og jeg gider heller ikke til at tage traktoren ud. Den kan da også bare lige blive sat tilbage, sådan der. Når det hele også bare skal drille sådan, så gør vi det bare lige sådan her. Det undrer mig meget. Når vi har motorsav. Det undrer mig meget, hvis at jeg ikke kan få den på nu. Okay, det var altså bare lige fordi den havde stået derinde, og den halv der lidt for længe, det gad den ikke, eller hvad? Jeg tænker, at vi godt kan købe den her bare for sjov. Skal den være grøn? Ser den fint ud med grøn, eller hvad? Det passer bare ikke så godt til traktoren, gør det. Jo, den blev bare grøn, det er fint nok. Så det er i hvert fald originalfarven. Den kan vi lige sætte her tilbage også. Og den her, den sætter vi egentlig bare lige foran, når vi skal ud og så. Og det er om fra den anden side, eller hvad? Yes, det er der. Er I sikker? Ej nej, det er her, ikke? Jo, der er. Sådan der. Så kan vi lige have den her lille smarte ting her foran. Det er fint nok. Moin. Det er faktisk meget hyggeligt at lige tage sådan en lille en på. Så maskinen holder den her. Nej, den gør der ikke.
Sådan der, uden om træerne og alt det. Den holder jo her tilbage. Men jeg vil lige sætte den her gang, så vil jeg ellers stoppe episoden, folkens. Næste episode, der lover jeg, at der sker lidt mere. Den her, så har jeg faktisk mest brugt tiden på at, på at snakke. Det i hvert fald så det lige sådan en hurtig eller lang, eller hvad man lige kalder det, update video her. Med at jeg ikke lige har fået lagt så meget ud for nylig. Men ja, det håber jeg lige, at I kan tilgive mig for. I hvert fald, så håber jeg, at I kunne lide den her episode, og hvis I kunne da, hvis I kunne lide episoden, så må I da meget gerne like og kommentere og subscribe og alt det der, hvis I ikke allerede har gjort det. Så håber jeg, at vi ses en anden gang. Jeg håber lyden den er okay, fordi det er første video, jeg får optaget med min mikrofon og det nye headset her. Så jeg håber, at du er godt. Ja. I hvert fald, vi ses en anden gang. Hej hej.